Vi har været tidligt ude, mig endelig at få den enkelte krav med min 17 HMR. Jeg har fået nu sat lidt færdig med min lille kaliber 22 riffel. Og jeg har fået sat den er ikke glat. Jeg har fået sat en ny Nikon kikkert på 3-9x40. Og det er sådan en med parallax justering, så man kan skyde på tættere hold. Så har jeg fået gjort det lidt mørkere, det jeg har lavet på skiftet her. Og jeg synes faktisk, at resultatet er blevet meget pænt. Nu må vi så se, om den også den kan skyde nogenlunde præcis. Så i dag vil jeg prøve på 50 meter og se, hvor godt jeg kan få dem samlet. I dag er det næsten vindstille. Nu prøver jeg 10 skud med den her SK Rifle Match. Se om den er en lille smule dyrere. Om den er mere præcis, det må vi se. Her er 10 skud med SK Standard. 10 skud med Rifle Match. Så de sidder noget mere samlet. Sjov nok, så sidder der en række der og en række der. Men de er lidt mere samlet herovre. Det kan godt være, man skal overveje at købe den fremover.
første 5 skud her var med standard, SK standard, og med rifle match, 5 skud hver. Her var det så siddende, den rykkede jeg simpelthen. Det kunne jeg mærke, det gik galt, da jeg skød. De andre sidder, ja, nogenlunde tilfredsstillende. Og den her var stående,